Hej så alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen finde vinderen af min Floss Challenge konkurrence, som jeg er kørende ind på Dare Hero. Og I skal selvfølgelig huske at downloade appen og gå ind og følge mig derinde, for så bliver jeg mega glad. Og jeg sidder nu inde på min Floss Challenge, som jeg har lavet inde på Dare Hero. Og jeg vil nu kigge nogle af dem igennem. Og vi kan lige starte med den her, den ser ret griner ud. Den er godt lavet, den er sgu grineren. Det er Christoffer, der har lagt den op, kan jeg se. Yes, så kan vi lige se, om der er, vi loader lige nogle flere her. Der er mange, kan jeg se. Vi har fået 100 responses, så det er bare pisse fedt. Og vi kan se her, at der er en, der er klædt ud. Og det er Elva, der har lavet den. Den er simpelthen også skide grineren. Er der en flamingo med, kan jeg se. Spot on. Vi har lige fundet en her fra Bjørn Dauer, der har lagt den op, så den ser vi også lige. Hej Derman, jeg synes du er en fantastisk YouTuber, og jeg håber jeg vinder den her konkurrence. Ja, han er godt nok vanvittig også til at lave floss dance. Pissefedt. I har simpelthen været så gode derude til at lave en masse responses på den, så det er bare skide fedt. Og selvfølgelig også mega mange andre fede challenges, som jeg har lavet derude, så det er bare skide fedt at se. Og nu går vi så ind på random.org for at finde vinderen, og der er i alt 100 responses. Og den er minimum 1 og max 100, så nu skal vi bare generate og se, hvem der bliver den heldige vinder. Og det blev simpelthen nummer 35, der blev den heldige vinder. Så lad os se, hvem nummer 35 er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 33, 34, 35. Det er bare Emma, der har vundet med sin Floss Challenge, så den skal vi lige se her, tænker jeg. Det er vinderen. Okay, der er 2 om det, kan jeg se her. Og fordi jeg dele med at være opfindsom med at lave den. Den er skide godt redigeret og fed musik, så nummer 35 blev vinderen by Emma. Bum. Og nu er vi simpelthen ankommet til Horsens, hvor vi skal ind og surprise de 2 piger, der har vundet konkurrencen. Så jeg håber, de bliver glade for alt det slik. Og nu skal vi så ind og overraske med alt slikket. Ja, det bliver med. Vi får alt slikket ud af her. Det ved jeg ikke. Hvor skal du lige kigge? Vi ved ikke, om det er det rigtige hus. Det er det, jeg Er det A eller B, det her? Jeg ved det ikke, der er sådan A, B og det... Ring til moren. Okay, det var sådan forkert, så vi skal lige have flyttet alt slikket op til den næste der. Okay, kom så. Jeg skal lige se. Ja, ja. Det er så ikke færdigt. Så gå ud med. Ej, hvad er det? Surprise! Tillykke! Ej! Tillykke! Ej! I er simpelthen vinderne af konkurrencen. Ej. I har vundet alt det her slik. Det er Derman. Det er Derman. Det er Derman. Ja, det kan jeg godt se, Tristan. Må vi lige se at lave flush her foran alt slikket? Er vi klar? Gerne være med også. Og det var simpelthen aftalt med Mutti her, at vi skulle komme forbi og overraske.
Tusind tak fordi I har set med i den her video. Jeg håber I synes det var en god video. Og jeg er mega glad for at møde nogle af mine følgere og komme ud og overraske jer. Vi kørte helt til Horsens, så det var bare skide fedt. Og hvis I vil være med i nogle fremtidige konkurrencer, så husk at downloade Dare Hero ind på App Store og gå ind og følg mig derinde, fordi der kan I nemlig være med i en fremtidig konkurrence. Der er link lige nede i beskrivelsen. Så tak fordi I så med.